Tørst. Afsnit 1. Ind i hvilen. Gud taler til os om sin kærlighed på flere måder. Gennem sit ord, naturen, gennem undervisning, men også ud fra hverdagsoplevelser. For mange år siden hørte jeg en undervisning fra nogle engelske teologer om, at det er Guds nåde, der leder os til forvandling fra ugudelighed til et retskaffent liv. Det har taget mig lang tid at forstå denne sandhed. Nogle gange har vi brug for visuel undervisning, og det fik jeg en dag, da vores søn David var 9 år. I dag er han 33. Vi havde købt et hus nær Kastrup Lufthavn på Amager, og haven trængte til en ordentlig omgang. Jeg spurgte David, om han ville tage med mig ud og rydde op og gøre haven pæn. Det ville han gerne. På det tidspunkt var jeg præst i en kirke i Indre København og havde en travl hverdag. Vi kom derud, og jeg kørte den ene trillebør affald efter den anden ud i en container. Jeg sled i det dagen igennem. David hjalp der også hele dagen. Han legede, og han gik under tiden lige der, hvor jeg skulle køre, så jeg måtte vente. Han kravlede igennem hækken og undersøgte haven for spændende ting. Da dagen var omme, stod David og jeg nogle få minutter og kiggede på haven, som nu var flot. På det tidspunkt sagde David, hold da op, far, hvor har vi to været dygtige i dag. Ja, det har vi godt nok, David. Jeg smilede, for jeg kunne jo nemt have klaret opgaven alene og behøvede ikke hans hjælp. Jeg var bare så glad for, at han ville være sammen med mig. Næsten i samme øjeblik oplevede jeg det, som om Gud talte stille til mig. Sådan har jeg det også med dig, Josef. Jeg kan godt selv. Ofte går du i vejen. Så må jeg vente. Under tiden er du optaget af uvæsentlige ting, men jeg er bare så glad for, at du vil være sammen med mig. Johnny Foote, en amerikansk præst, som for længst er gået hjem til Gud, profeterede over min kone Elin og mig for en del år siden. Mange løfter om, hvad Gud ville gøre i vores liv. En del er opfyldt, og jeg er taknemmelig for profetiske ord, som dog ikke skal diktere fremtiden, men opmuntre og bekræfte. En af de sætninger, der har brændt sig fast i mit sind, er, at jeg skulle være en profetisk drømmer, og at Gud ville skrive på en ren tavle, så jeg ville forstå det, og dermed kunne bringe et budskab om Guds kærlighed til mennesker. Bibelen er vores rene tavle, og når Gud Helligånd gør ordene levende, kan det bringe åndeligt liv og strømme ud til mennesker omkring os. Dette er blandt andet baggrunden for dette hæfte. Jeg har tidligere i bogen Book of Comfort forsøgt at opmuntre mennesker, som lider i stilhed, specielt fattige migrantarbejdere i Mellemøsten, voldsramte kvinder og andre, som på en speciel måde har det hårdt i denne verden. Dette hæfte er en opmuntring til dig, som allerede tror på Gud, som har vendt dig til ham, og som har et inderligt ønske om at leve til Guds velbehag. Du tror, at han findes, og du tror, at han elsker dig. Du tror, at du har et højere formål med dit liv. Ved livets afslutning vil du gerne kunne sige som apostlen Paulus, jeg har stridt den gode strid, fuldført løbet og bevaret troen. Nu har jeg retfærdighedens sejrskrans i vente. Dette hæfte er på ingen måde en anvisning på at vinde Guds velvilje. Hvis du har fået forkyndt evangeliet, så ved du, at du allerede har Guds velvilje ved troen på Jesu død og opstandelse. Gud er allerede tilfreds med dig på grund af det offer, som Jesus har tilvejebragt ved at give sit liv for enhver, som tror. Du er et Guds barn. Det er din nye åndelige identitet. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud oprejste ham fra de døde, skal du frelses. For med hjertet tror man til retfærdighed, med munden bekender man til frelse. Gud har med længsel og glæde modtaget dig som en elsket søn eller datter. Du har alle de skønne løfter, som han har givet til enhver, som tror, at Jesus er Guds søn, kommet til jorden, død på korset, opstanden, opfaret til himlen og sidder ved Gud Faders højre hånd. Brudstykker fra trosbekendelsen.
Dette hæfte er skrevet til dig, for at du kan være tryg i den sandhed, der fortæller os, at om vi end ikke magtede at foretage os noget fornuftigt og værdifuldt for Gud, så ville det ikke være årsag til, at han ville forkaste os på dommens dag. Du kan være tryg i, at forsoningen afhænger af ham, som har givet dig en ufortjent og evig frelse, og du kan hvile i hans fuldkomne offer for alle dine synder. Du kan med andre ord være tryg i, at Gud har givet dig løfte om evigt liv, når livet her på jorden er slut, og din exit til evigheden er indtruffet ved din fysiske død. Derfor har du et inderligt ønske om at arbejde og leve til hans behag, fordi han allerede elsker dig. Du ønsker, at dit liv skal være et gensvar på hans kærlighed til dig. Kristi kærlighed tvinger os, siger Paulus. Han ser dig ren og uskyldig på trods af alle dine tidligere, nuværende og fremtidige synder, når du i ydmyghed vender om og bekender dine synder for ham. Du kan derfor være tryg i, at du på din værste mandag morgen, hvor alt går galt, din attitude er negativ, hvor du måske har fornærmet dine nærmeste og såret dem, du holder allermest af, og du har endnu ikke noget at sige de livsvigtige ord, tilgiv mig. Lige der er du alligevel elsket inderligt af Gud. Han vil endog hjælpe dig med at leve det liv, som efter hans plan ligger foran dig, men som du på ingen måde ved egen anstrengelse kan leve op til. Der er noget inden i dig, der længes efter at komme ind i Guds evige plan og meningen med, at han skabte dig. Du ønsker at få mere lys over denne plan, så du med hans hjælp kan leve den ud med glæde. Du er klar over, at du intet har at give til Gud, som du ikke i forvejen har modtaget af ham, og at du dermed kun kan give dit liv, dit intellekt, dine evner, din tid, dine penge og besiddelser, fordi han først har givet det alt sammen til dig. Han elsker dig, fordi han har valgt, at du skal være genstand for hans kærlighed. Du er kommet til tro på, at Gud ikke blot har kærlighed, men at Gud er kærlighed. Hvis du kan sige ja til, at du har forstået Guds plan for frelse, liv og levned, er du et velsignet menneske. Du kan bruge resten af din tid på at fryde og glæde dig over hans kærlighed til dig, og skulle det ikke blive til meget mere end dette, så er alt alligevel godt mellem Gud og dig. Hvis du synes, det lyder for godt til at være sandt, så har du muligvis brug for at opleve mere af hans overvældende kærlighed og blive mere tryg i hans nåde. Nåden er for den, som erkender behovet for tilgivelse og vender om fra sin selvretfærdighed og ydmygt takker Gud. Jeg skriver naturligvis alle disse ting for, at du skal forstå, at dit liv for Gud ikke skal motiveres af skyld og skam, som religioner så gerne vil fylde os med. Jesus var klar i mælet, når han advarede datidens religiøse ledere mod at lægge tunge byrder på folk. Byrder, som de ikke selv formåede at bære. Vi må i vores livsvandring komme dertil, hvor vi fryder og glæder os over blot at være til, være elsket af Gud, være menneske med alt, hvad dette indebærer. Mange før os har i misforstået iver levet et sølle og slidsomt liv, fordi de dermed troede, at Gud ville være mere tilfreds med dem. Mange familier er blevet ødelagt, fordi der ikke var tryghed i Guds kærlighed og nåde. Familier har lidt under, at skyldbetyngede, gudfrygtige sjæle aldrig synes, de gjorde nok for Gud. Jeg skriver dette, fordi jeg netop var den person, og jeg har oplevet smerten ved at slide i det til Guds ære og familiens fortrydelse. Kunne jeg have levet mine unge år om igen, ville jeg have brugt mere kvalitetstid med Gud og min familie og mindre på mine ambitioner. Gud kan gøre mere på et øjeblik, end vi kan gøre i hele vores liv. Jesus siger, mit åg er gavnligt, og min byrde er let. Det er en sandhed, som beskriver Guds ønske for vores relation til ham. Jeg våger at skrive disse ord og denne anvisning på,
at leve til Guds behag, fordi jeg på min livsforandring er kommet til et sted, hvor jeg hviler og på nærmest mystisk vis synes at bære mere frugt og er mere harmonisk end tidligere. Jeg skriver også, fordi jeg tror, det vil behage både Gud og mennesker, at vi ikke opgiver at gøre godt i dette liv, men med et anderledes gudsforhold, end når en arbejder ikke kan leve op til forventningerne fra en arbejdsgiver. Gud er en god Gud og kærlig far helt igen. Når det er Guds godhed og kærlighed, der motiverer os, kan vi arbejde og samtidig være i hvile, være virksomme, frugtbare og leve til Guds behag og til hjælp og gavn for andre mennesker. Afsnit 2. Hjælp fra en anden virkelighed. Mange troende i vores tid er optaget af, hvor langt vi er kommet i Guds tidshusholdning. Bøger om eskatologi er på mode, og næsten hvert år udgives der nye bøger, som forklarer os, hvor langt fra eller hvor tæt vi er på Jesu genkomst på grund af tegnene i verden med blandt andet krig, krigsrygter og hungersnød. Teologer debatterer om, hvorvidt Jesu genkomst sker før, under eller efter den store trængsel, som er omtalt i Johannes åbenbaring. Det er imidlertid et faktum, at ingen kender tidspunktet. Ordet siger, jeg kommer snart. Snart er i Guds tidshusholdning ikke specificeret tydeligt for os mennesker. Det er derimod et faktum, at vi skal være rede til denne verdens begivenhed. På samme måde som vores personlige død pludselig kan indtræffe, på samme måde kan Jesus pludselig komme tilbage for at hente sine troende til sig for evigt. Når man, som min kone og jeg, har boet og arbejdet i Mellemøsten, mærker man under tiden regulært had etniske befolkningsgrupper imellem. På et tidspunkt boede vi 1,5 år nær grænsen til Syrien. En aften havde vi besøgt en flygtningefamilie og gik igennem byen hjem til vores lejlighed. I tusmørket så vi pludselig en stor flok mennesker lige foran os, og vi måtte gå igennem dem for at komme videre. Da vi var midt i flokken, så jeg, at der var mennesker, som holdt store knive i hånden. Der var en anspændt atmosfære, og jeg husker, jeg stille på dansk sagde til min kone, gå roligt videre, uden at se på nogen af dem. Vi kom hjem i tryghed og var forbavset over, at vi ikke reagerede mere frygtsomt. I dag tænker jeg, at det var Guds nærvær, som gjorde forskellen. På et andet tidspunkt fik vi et opkald fra en præstekollega, som sagde til os, at vi i dag skulle være ekstra forsigtige. En italiensk præst i nabobyen var blevet myrdet. Han havde brutalt fået skåret hovedet af, og en ung mand havde klatret op på kirkens tag efter ugerningen og råbt stolt op om sin bedrift. Da vi senere sad til begravelsen, følte vi os, trods sorgen, alligevel trygge i Guds mægtige hænder. I dag tænker jeg, at det var Guds nærvær, som gjorde forskellen. Selvfølgelig skal vi være forsigtige og bruge vores forstand, som vi har fået givet, men samtidig ved den troende, at Gud har styr på alle vores livsdage og til med afslutningen. Apostlen Paulus skriver, at de sidste tider vil være hårde tider. Historisk set har der altid på jorden været steder med hårde tider, men når Paulus i detaljer beskriver kendetegnene på de sidste tider, kan man uden besvær se, hvordan mørkets gerninger eskalerer globalt i vore dage. Paulus skriver til sin ven Timotheus, men det skal du vide, at i de sidste dage skal der komme hårde tider, for der vil mennesker blive egenkærlige, pengeglade, pralende, overmodige, fulde af hån, ulydige mod forældre, utaknemmelige, spottere, ukærlige, uforsonlige, sladderagtige, umådeholdende, brutale, fjender af det gode, forrædere, fremfusende, hovmodige, de vil elske nydelser højere end Gud. I det ydre har de Guds frygt, men de fornægter dens kraft. Jesus er derimod kærlig mod næsten, generøs, besindig, fuld af opmundring, lydig mod sin far, taknemmelig, respektfuld, forsonlig, blid, ven af det gode, loyal, er ydmyg,
har Guds frygt og kender Guds kraft. Alt godt findes i Jesus, og han sagde, at kraften er tilgængelig for os, som tror på ham. Men hvordan forvandles vi mere til denne guddommelige beskrivelse? Vi skal huske, at vi er mennesker, og han er Gud. Når der i skriften står, at vi skal blive ligesom ham, for vi skal se ham, som han er, så er det en gradvis forvandling, som først fuldendes i evigheden. For det menneske, som vil komme til Jesus med ønsket om forvandling, er livet en lang forberedelse på evigheden, hvor vi bliver fuldstændige forvandlet. Men allerede her i denne verden er der håb for forandring. Længsel efter at være som Jesus er begyndelsen på forvandlingsprocessen. Bibelen kalder det helliggørelse, og her skal vi være forsigtige med at tro, at vi kan forbedre os selv. Resultatet af selvforbedring er, trods utallige sekulære selvhjælpsbøgers anvisninger, ret begrænset og kan samtidig lede os til at blive selvretfærdige. Vi forandres derimod i nærværet med Gud i bønden og ved studiet af Jesu egenskaber. Når Bibelen taler om, indtil Kristus har fået skikkelse i jer, så er der tale om en gradvis forvandling gennem livet. Jeg tror på forandring ved kraften i nærværet med ham i bønden og ordet. Vi har måske i den vestlige, rationelle verden mistet lidt af evangeliets store mysterium i forholdet mellem Kristus og kirken. Dette rummer en stor hemmelighed. Jeg sigter til Kristus og kirken, siger Paulus i Efeserbrevet. Engelske bibler oversætter hemmelighed med mysterium. This mystery is profound, and I'm saying that it refers to Christ and the church. Der sker noget åndeligt med os, når vi begynder at tage Jesu ord for pålydende. På festens sidste og største dag stod Jesus frem og råbte, den der tørster skal komme til mig og drikke. Den der tror på mig skal det gå, som skriften siger. Fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Når vi ved Helligåndens hjælp er blevet overbeviste om, at der er brug for forandring, så er det netop relevant at stille spørgsmålet, kan det ske ved åndens hjælp uden vores eget anstrengende forsøg på at ændre vores mindre flatterende karaktertræk? Jeg vil her nævne et kendt eksempel som temperament og vredesudbrud. Midt i en ellers behagelig samtale kan en utilsigtet provokation få nogle af os til at fare op i vrede. Årsagen til vredesudbrud kan være forskellig fra person til person. Spørgsmålet er imidlertid, om den troende kan forvente, at dette karaktertræk kan forvandles ved evangeliets dybe hemmelighed, ved mystikken i Guds kraft i nærværet med Gud. Det er i dag muligt at tilmelde sig for eksempel et anger management kursus og forsøge at afdæmpe, passivisere, afværge, tilbageholde eller på anden måde hindre ubehagelige reaktioner. Jeg bifalder naturligvis den hjælp, som fagpersoner og programmer kan give, men vil samtidig fremhæve evangeliets dybe hemmelighed. Mystikken ved Guds ånds nærvær kan ændre et menneske, både gradvist og momentant. Hvordan oplever man Guds ånds nærvær? Jeg vil her give et eksempel fra mit eget liv på, hvordan jeg kommer til Jesus og drikker det levende, livsforvandlende vand. Først lidt om, hvad der står i vejen for at opleve nærværet. En af de største forhindringer for at modtage hjælp fra Gud findes i vores egne tanker. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg er ren og værdig nok. Eller, når jeg søger stilheden, kommer der ofte selvanklagende tanker, som vil hindre mig i at modtage fra Gud. Her må jeg igen rette blikket mod Jesus. Jesus er den favnende, kærlige forbindelse til Gud. Han tager imod mig, når jeg kommer til ham. Han kan endnu bruge mig på trods af min fortid. Tænk blot på Peter, da han i Getsemane huggede øret af ypperstepræstens tjener Malkus, lægte Jesus såret. Selv de mennesker, vi har såret, læger Jesus. Og ligesom Peter, så er vi stadig værdige til at være hos Jesus.
Ligesom han blev forvandlet, som vi klart ser senere i hans breve, så forvandles vi i nærværet med Jesus. Lad os ikke vende os fra Jesus i vores nederlagssituationer, men lad os vende os til ham. Midt i en travl hverdag er det en udfordring at være stille og få tankerne rettet mod Gud i bøn. Men det er i stilheden, vi møder Gud. Når vi bliver stille, og vi hviler og venter, så kommer Gud. Er I rolige og trygge, finder I styrke. Under tiden står, sidder eller ligger jeg stille og tænker på Jesu ord, den som tørster. I nogle bibelske oversættelser står der, enhver som tørster. Jeg er altså trods min ufuldkommenhed inkluderet i denne indbydelse til at komme til Jesus. Der i stilheden siger jeg stille, Jesus, jeg tørster. Jeg tørster efter det levende vand. Jeg tørster efter det, som denne synlige verden ikke kan give mig. Jeg tørster efter dig. Mellem mine enkle sætninger venter jeg i stilhed med forventning og taknemmelighed. Jeg udøser mit hjerte til den Gud, som jeg ikke ser fysisk, men som jeg oplever nærværet af. Mine ord i mine bønner er blevet færre med årene. Tiden i stilheden er blevet længere. Jesus siger, når I beder, så lad ikke munden løbe, som hedningerne gør, for de tror, at de bønhøres for deres mange ord. Dem må I ikke ligne. Mens vi hviler, kan Gud virke i vort sind, ved bevidst at målrette vore tanker på Bibelens beskrivelse af Jesus, kommer han til os ved sin ånd. Når vi opgiver vores travlhed til fordel for tidspunkter med hans nærvær, bliver hans ord virkelig gjorte. Jeg er vintræet, I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mig en frugt. For skilt fra mig kan I slet intet gøre. Vi kan dag for dag gradvis modtage hans guddommelige natur, når vi overgiver os til ham i hans nærvær. Det handler ikke om, hvor langt vi er kommet i helliggørelsen, men mere om, at vi er på vej og søger ham med et inderligt ønske om forvandling. Alt starter med længsel efter det, som denne verden ikke kan tilfredsstille, men som han alene kan tilfredsstille. En af vores medarbejdere i House of Mercy spurgte mig en dag, hvordan han kunne vokse i sit åndelige liv med Gud. Der var en længsel inden i ham, som kom til udtryk gennem dette spørgsmål. Vi satte os ned og talte sammen. Til trods for, at han var troende, fortalte han mig, at hans eneste kontakt med Bibelen var i kirken, hvor præsten læste fra Bibelen. Jeg fortalte ham, at Guds kærlighed til ham ikke var afhængig af, om han læste i Bibelen eller ej. Med andre ord, så ville jeg ikke have ham til at læse Bibelen som en religiøs pligt. Jeg forklarede ham, at daglig læsning i Bibelen ikke er en pligt, men en vidunderlig gave, som vi kan modtage. Vi forvandles, når vi i Bibelen læser, fokuserer og tænker på Jesu egenskaber. Vi aftalte, at vi skulle læse lidt hver dag, og derefter sende en sms til hinanden, når vi havde læst. Efter nogen tid med denne nye vane, fortalte min ven, at han var forandret på flere måder. Udfordringer og karaktertræk, som han tidligere havde kæmpet med, var forsvundet uden anstrengelser. Nærværet i ordet og bønden havde på mystisk vis forvandlet ham. I bogen Det er kristendom skriver den kendte forfatter og filosof C.S. Lewis, hvis vi finder os selv med et ønske, som intet i denne verden kan tilfredsstille, er den mest sandsynlige forklaring, at vi er skabt til en anden verden. Må dette lille hæfte skabe tørst og længsel efter det, som intet i denne verden kan tilfredsstille.
må det skabe tro på, at enhver, som tørster efter Jesu nærvær, kan opleve det som en realitet i livet. Hvis tørsten endnu ikke er til stede, kan man bede, Gud, skab du selv en tørst i mig. Ordene fra Jesus i Johannes evangeliet 7:37 indbyder os stadig, lad den, der er tørstig, komme til mig.